Hvis vi ikke havde haft rutsbog i det gamle testamente, så kunne vi ikke spore David tilbage til Juda, som jo er kongeslægten. Så på den måde er det en ufattelig vigtig bog, både for kristne og jøder. Den er rigtig interessant i og med, at der kun er to bøger i Bibelen, som bærer navn efter en kvinde, rutsbog og Esters bog. Og så er der kun to bøger i Bibelen, som bærer navn efter en hedning. Lukas selvfølgelig, som skrev Lukas evangeliet og Apostlenes Gerning, og så Rut. Og det, der er interessant ved hedningen Rut, altså kvindehedningen Rut, det er, at hun er en moabit. Og moabiterne var jo Israels gamle fjende, og måtte simpelthen ikke være en del. Hvis vi læser andre steder i Bibelen, så kan vi se, at moabiterne fik forbud mod at være en del af Herrens menighed. Så på den måde så er Ruths bog en bog, der handler om nåden og ikke loven. Som der står om Ruth, at hun søger ly under Herrens vinge, under Israels Guds vinge. Og det er det, bogen blandt andet handler om, at der er ly under Israels Guds vinge. Da Naomi vælger at vende tilbage til Israel, fordi hun hører, at Herren nu har passet på sit folk igen, så vælger Ruth at tage med Naomi tilbage til Israel. Og hele historien omhandler så, hvordan at Boaz, han forløser ikke bare Naomis ejendom, som hun har i Israel, men også at han gifter sig med Ruth, og derigennem genopretter den døde familie. Så at sige. Det er faktisk svært at forstå Jesu rolle som forløser, hvis ikke vi forstår Ruths bog. Fordi der er hele loven omkring, hvad en løser er. En løser på gammeltestamentlig tid, han havde jo tre pligter. Hvis man var kommet i gæld og havde solgt sin ejendom, så var det simpelthen hans pligt at gå ind og købe ejendommen tilbage, så den kunne blive slægten. Hvis en af din familie medlemmer dør, inden han kan sætte børn til verden, så var det svogerens pligt at gå ind og gifte sig med den her kone, for at slægten kunne bevare, slægten kunne leve videre, at den ikke blev udskrevet af livets bog. Og for det tredje, så var en slægtning, løseren Well, også en blodhævner. Det var simpelthen ham, hvis der var nogen, der havde slået en af dens familiemedlemmer ihjel, så var det ham, som havde hævneret. Når vi forstår det her omkring løseren, så forstår vi omkring, hvad det vil sige, at Jesus er vores forløser. Nemlig, at han har løskøbt verden fra djævlen, som ifølge Bibelen ejer verden. At han er lammet, som vil gifte sig med hans folk, som vil genoprette den faldende menneskeslægt, så vores navn igen kan stå indskrevet i livets bog. Og så han blodhævneren, han er. Det er kun Gud, hævnen tilhører. Så på den måde siger løseren, er det faktisk vigtigt at forstå Ruths bog og hele løserloven, for at forstå, hvad det vil sige, at Jesus Kristus er løseren. Og Ruths bog er sådan en profetisk en profetisk bog omkring Guds måde at operere henholdsvis med hans ejendomsfolk Israel, repræsenteret i Naomi, og med kirken repræsenteret i Ruth. Men som en kærlighedshistorie, altså en ren kærlighedshistorie mellem en ung pige og en lidt ældre herre, så er det en fantastisk kærlighedshistorie.